En af de gamle film. Det vil jeg gerne få se. Yeah. Tror du, den ikke? Tror du ikke? Folk trykker start? Jo. Men så er vi på til filmen. Huh. Nå, det er lyd. Vi skal sætte det igennem. Nej, der er ikke valgt med dem. Men jeg kan godt se, det er valgt med dem. Jeg håber, hvad den siger nu. Ja, det er ikke på den. Hvad vil du sige? Det er ikke sagt. Det tror jeg, at den slår i hvert fald sådan ud, når vi siger noget. Hold da med. Den burde have stærkt den. Ja, vi gjorde, hvad hun sagde. Åh, det der. Det kommer her. Umtiti. Nej, jeg ikke. Jeg tror, at jeg tror, du bliver scoret i test teamet. Ja. Hold da. Det er Ukraine på langskud. Hun kommer op og tjekker testene. Ukraine på langskud. Det vil jeg så godt lade med, ikke skal. Okay, men jeg starter de første 22,5. Så er jeg næste 22. Ja, jeg kan godt sige. Okay, okay. Kian, husk, du må ikke rejse dig op på noget tidspunkt. Ja, kan du tage jer det første tur til hånden? Kæft, det er et lort, der sidder sådan her. Det er nok småt, altså. Det er nok langt væk. Det er lige skærm, så jeg ser. Ej. Hvad er for noget? Sådan. Jeg kan mærke, at jeg bare skal holde den her resten af kampen. Hvad er han sagde, at han slet ikke magtede at se noget lort. Du skal ikke sige, at han er på game. Det er faktisk rigtigt. Det er noget på en... Jeg har fået en notifikation på det. Jeg tror ikke, man kan få notifikationer på det egentlig. Man kan kraftigt med at få notifikationer på det.
Ned på kamp? Den folk, der lejer. Det ved jeg også, vi. Nej, jeg tror, det er ham, der siger det. Kan du det? Ja, det er det. Det er for det. Så jeg får 1 million kroner til skidt igen. Ja, det gør jeg ikke. Det var det. Det var 1 million kroner. Det var ikke svært, du ikke se, hvor bolden er. Han er ikke på den. Skal jeg sige noget? Jeg vil bare kigge på... Jamen, det er svært stadig ikke at holde den sådan. Kør den. Hvor mange penge skal du have fået til din? Yeah.
Tjekkiet giver også kun 1.06 igen på odds. Hvad? Tjekkiet giver kun 1.06 igen på odds. Okay. Så Hvad har du glemt? Jeg siger 22 minutter, som har kaffe med arbejde. Jeg arbejder på Arla. Freelance. Jeg lægger det første frispark. Danmark er foran lidt nu, kan jeg sige. Mod hvem? Færøerne. Det var krammer, der skulle. Hun får en krammer, når han fælder. Hvem skulle krammer? Hvor er det bedre for ham? Du kan få live update. På resultat. Det står der også navn, der står der. Yep. Det går der ikke her på en, hvis vi har fodbold nogle gange. Jeg håber ikke, de får hjerne dernede. Det er lidt af lort, hvis der kommer hjerne dernede, Mads. Fordi man kan ikke trække den tilbage, så man kan se hjerne. Det kan du gøre sådan her. Det har jeg jo ikke tid til. Der er rimelig lækker. Hvem? Hvad sker der nu? Aleto! Aleto, no se te dice! What? Hvad sagde hun der? Don't waste time. Okay. Jeg var en bolig af folk, der sidste uge. Maja, hos klar, der var hjernetumult. Thomas tog, futte tog. Du, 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 du. Hvad vil du så lave, Kira?
Hvad så du lave? Ja. Jeg kunne måske sove, hvis man gik i seng klokken 5:30 i nat. Hvorfor gjorde du det? Så skulle jeg væk klokken 7:30. Hvorfor gik du i seng klokken 5:30? Det er to bjørne. Det er kun sne, det er lige dag. Bjørn, så er det stor. Nå ja. Hvorfor ikke tænke på det? Jeg har aldrig tænkt på det. Det var fordi, at jeg skulle vækkes på Nads, og han skulle have en sin nøgle til sin far. Så skal jeg komme til at parkere bilen lige bag hans bil. Jeg var jo meget gæst. Jeg kunne ikke finde nøglen af det. Hallo. Hallo, det er Mors. Vi sov 2 timer, så vi nu ser det ud. Og så sover vi, og så kommer hans far, og siger, nu er klokken 11. Det var ikke, han sagde, nu bare fordi klokken 11. Så man kan tænke, at det er større. Nu kommer vi til hjernen også. Hvorfor har han taske alt muligt med? Det er nok i gym bag. Vi skal lige spørge ham om at vise... Ja. Vi har en chili derhjemme. Nej, jeg kan ikke. Lad ham smide med den. Nej, det var ikke med vilje, faktisk. Undskyld, Thomas. Jul, gider du flytte dig? Du må ikke sidde der. Fordi det er den filmer, eller sådan. Nej, du må ikke sidde der. Det er helt det her, du må ikke stå der. Du må... Du skal prøve at sætte dig. Prøv at sætte dig ned. Jo, det må du godt. Nej, det må du altså ikke. Det må jeg synes, du slår kameraet. Hvad skal du flytte det hen? Du er jo med. Ja, det er det. Skal du fodbold, ja? Hvad? Skal du fodbold, ja? Nej. Nej. Jeg synes, at det er trofast at stå med et flag under hele kampen. Så... Lå. Det er godt, hva'? Jeg ved ikke, at Mausen skal have flere til en masse muskler. Det var fucking fed. Der er ikke så mange pladser i dag. Men det er sjældent, at det er helt vildt. Skal du i Lille, jo? Tror jeg ikke. Skal du lade, eller hvad? Du siger det. Kasper, tør. Hvorfor? Jeg er sådan en lille millimand. Ja, han er sådan lidt en millimand, eller hvad? Han er millimand, det er nej, det er bare det er noget, du stræber. Det er jo ikke det, du skal. Jeg er sådan noget med de øjne af skuldstationer. Vi spiger sådan noget. Jamen, skulle du ikke... Jeg har sagt, at du ikke vil udstationere os i sådan ja, men bare det er jo også grænsevagt i de danske lande. Det er Hun spiller ikke venstre bak til at starte med. Det er så hurtigt, vi har lavet en afskud. Det er en lang shortstid. Jeg har noget af den. Det bliver fodbold, du. Det er ikke fodbold. Hvad er det, så er det ikke lang tid til, du skal overføre mig. Det er noget rulleskiment på vejen, så det ved jeg tage.
Jeg er meget glad for, at jeg så sådan her en hel kamp. Det jeg skal, jeg skal også i værnepligt. De sidste 4 måneder, der skal regne med både vagt og normalt. Det siger du? Ja, eller hvad hedder det? Har du set? Nede i Sønderberg. Hvad fanden er den der Benedikten, hvor jeg er min søster? De første 4 måneder, det var bare normal værnepligt, ligesom hvis du synes, var det, så var det Østerbro. Er det ikke for år? Hvorfor du har noget af tid, der er sådan noget, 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 Messi. Hendes liv gør det med singlesport, eller hvad? Ja, når hun er der. Det har hun været i jul. Okay, jeg skal jo være i julegarden i jul. Jeg skal jo starte julegarden i marts og april. Eller, jeg er jo i julegarden, men jeg skal også lave det. Det skal bare være hjemme. Det er heller ikke for nyt at være. Nej, men jeg kan få et fødselsdag. Jeg har ikke det for fint, Jeg hørte, du kan stå ned, altså. Ja, fuck, han er lort. Må jeg lige tørre nogen? Er det ikke sådan en lille en her? Jo, den er pisse tør. Det var ikke så lille. Det var fucking så stærk for en forhold. Jeg tog så virkelig ned af den, da jeg var ved at dø. Altså, hvor min mævn i dag? Altså, hvor skulle du tage den? Fordi jeg er i penge med. Hvor fik du 100 kroner. Okay, hvor er det fint? Hvor er det fint? Det var godt nok meget. Mig ikke klart på dem. Jeg var også helt færdig. Det var lige før, jeg fik 200. Det var virkelig det værd. Det var så godt tænkt på. Hvad er det ubehageligt, kan jeg stoppe? Jo. Oh. Det gør bare, at det brændte op igennem halsen igen. Mads, hvad? Det brændte helt vildt. Hvad? Færdigt, ja. Hvad er det så færdigt? Vil du sætte over nu, eller? Der er halvanden nu. Show. Lo. Så jalapenos, det virker bare ikke en skid i forhold til. Nej, eller det er chili, der er sådan noget. Jeg er hjemme i Kajkos, så du bare skal lige smule ind her. Tak, chili der. Vi ses i aften. Ses. Lørdag. På lørdag, ja. Jeg kommer i hvert fald lørdag nu. Hva? Jeg kommer i hvert fald lørdag nu. Ja, nej, det var det. Ja. Havde du endelig hovedet i tirsdag, så? Jeg fik det dårligt, fordi jeg fik det dårligt. Nå, se nu jeg! Og der lavede jeg snakkede også med min mor, om det godt var, at du havde kronisk hjernedød og hovedet. Det er altså en trælsind at have. Det er sindssygt. Ja. Hvad er det brød, vi har i Tyrkiet? Hvad er det brød, vi har i der? Det er en stor del af mig. Jeg snakker med de brød, der står her. Jeg tror, jeg har hovedet i Så Mads, er du ready? 10-10-10. Danmark, Edith. Edith? Ja. Shit. Det er ikke en mere. Så går det fandme den anden vej. Det er ikke en bare hos, du til jorden. Hvis du ikke synes, det er særligt, men spis chili. Jeg kan ikke så langt, at jeg gør det nu, når jeg skal gøre det sjovt. Hvad er den stærk? Det ved jeg ikke. Ja, vi har ikke smagt den. Ej, den er ikke særlig stærk. Den er rød, den er ret stærk. Du prøver at tage den. Jeg har aldrig spist den. Nej, den er ret min lomme, din idiot. Du er sjov. Hvor fik du med alle vejen, at vi gør det igen? Ja, du smerter dig med efter det. Hvor fik du 125? 4. Kan du ikke, at du er 25?
kraftede mig. Det var nok noget af det slemmeste, jeg havde prøvet. Ja, det var ubehageligt, ja. Jule, hvad med at lade, som om du bare ved alt om, hvordan chilismerten er? Han havde smagt den, og jeg synes, at det meget, at det var for bestemt, så jeg bare forestille mig, at det var hendes plads. Ikke så meget, ikke så meget snak, der er jeg op til. Det var sådan, at det var meget. Det er sygt sagt, det der. Det counter, det counter. Det er jo klart, de næste den der gang, de har den der, han råber, at det får da kæmpe jok. Han var ret fint, at han tog, at det var faktisk, der var tidspunkt, hvor helt op i og så det. Jeg tror, at kunne ikke slippe den, hende tog foran dig. Hun har også en ret god røg til ham. Det må man. Det havde hun ikke til at se hende lidt om, når jeg står derovre. Hun er bare ham og lækker. Altså den optager også lyd, den her, bare jeg så ved det. Folk i DBU kan ikke forstå dansk, eller hvad? Det er sgu da også, for eksempel, hvis Danmark, hvem Danmark skal spille mod næste kamp og sådan noget, tror jeg. Hvis jeg spiller mod Tyrkiet, så skal vi ind og sælge et video. Det har du faktisk, hvis det er rart. Det der Tobias, som skrev sidste dag. Danmark please vinder over Tyrkiet. Det var ham. I kan godt. Tobias, skal vi lige skavle for Tobias sidste gang, der kom, der skulle ham og Biggio finde 4 talenter til deres talenterakademi. Talenterakademi. Det er talentakademi, jeg har med alle de parter, der skal få at lægge ham på køkkenbordet. Show. Det er lige hyppet deres løsning. Har du set det, hva'? Det er meget af det. Har du set det? Det er sådan Biggios arbejde. Og hver gang der er nogle sindssyge hus på et tilbud, skal vi lige have en sommerhus. Nå, jeg kan se det. Det skal vi spørge, hvad det er. Sommerhuset? Må jeg sige? Det her er så fucking bøvt. Og det mener jeg. Tobias. Der var lige nu topper. I er nok sådan et stort pik. Vi behøver ikke at lide. Og så var der sådan et syge hus. Jeg selv over i Californien. $400. Skal vi ind i sommerhus eller hvad? Jeg synes ikke det vi har til Svilde. Eller hvad finder jeg det? Eller sådan noget. Det var ikke noget. Ja, det var det. Det var sådan noget med en uge. Det er ikke med dyr, det er ikke med dyr. Ej, for billigt. Hvorfor er nogensinde tænkt, at noget er for billigt? Det er ikke for billigt, når det er 40 for billigt. Okay, vil du gerne have den hul der igen? Ja, du kan godt glemme den, når du er i kaffe. Jeg vil gerne sige, at det er dig og glemmeren. Jeg skal have den med. Det er din. Det er dit ansvar. Det er ikke noget tidspunkt, du har taget den med. Det har skrevet til dig, jeg har taget den med. Det er simpelthen ikke noget. Det er bare en skål Nike-kollektiv. Glem. Det er næsten skidt. Jeg ved, at jeg kan glemme, at vi kan gå igennem. Det er jo kakker, der er sjovt. Vil du have din hul til at være i blå? Ja, den er blå hund, der jeg har, eller hvad? Det er den blå hund. Det er en eller anden Kenya-hund. Jo, det er så. Det er noget, han der er borger. Kenya? Jeg sagde ikke Kenya, Du kan bare købe den for Kenya 200. Hund. Nej. 2-1 til Danmark. Hvad skal jeg købe den for? 200. Hvem har scoret? Krammer. 50. Hvad er det? Den er sgu ikke borger, men det er pisse grim. Ja, den er. Skal jeg låne den, da jeg frøs også? Hvad er det for en hund, der? Så den er blå hund. Altid. Jeg har da ikke brugt den, han er altid stået der. Kan vi ikke bare sælge et link på et eller andet? Hvis vi har en bong? Jeg så, hvad gode der var. Fucking giver en hjerne, hvor fik også lige en beskrevet face. Jeg skrev lige, jeg er lidt jet. Ja, det ved jeg fandme ikke, hvorfor han med. Jeg sælger så billigt, at de tror, mit tøj er fake. Hvorfor ikke du har et tøj på? Yes. Jeg prøver at gemme sig. Hvad er det?
Han sagde, det har vi også styr på, så det har vi sgu. Jeg har ikke lavet en tid, jeg har ligget med hele dagen. Ja, det er crazy. Gæt, jeg lige pakket i morges. Så er det jo kravet for morgen, er det? Jo, jeg mødte hende. Det var min far og Thomas Tine. Substitution for Czech Republic. Out goes player number 2, Anita Kulaskova, and in comes player number 13, Andrea Matejkova. Pas dig på, du ikke fylder munden. Målmanden kan ikke tage sin egen målspark.
Hvad? En målmand kan ikke tage sin egen mål, tror jeg. Det må hun ikke, det der. Dommer. Nej, det er latterligt. Der er sgu ikke rigtig frispark. Nej, der er ikke. Det vil jeg altså sige. Du kan jo tage dit egen liv for dronningens. Lidt træls, når hun kan dø hvert sekund. Hvem er det?
sjov lørdag i lørdags. Eller hvad var det, ude i byen, alle mine homies. Så stod min hjem og fucking sig, og dansede. Så er det en eller anden rock. Fuck dig! Så er det en mega værdigt, der er sådan, der er sådan en lille rock ind i sig. Fuck you, yo! Christian bare. Det var mere, som to andre var. Det er bare en gangster, der er sammen. Yes. Indtil jeg havde en gangster, jeg ved ikke, han var så meget gangster, det var mere sådan nogle håndbejde, og det er en stor røg og syg kød. Hvad skal den derude for, Fakker? Jeg vil ikke være i skolen. Jeg håber til, hvor høj er du? 87. Fint. Hvor meget vej er du? Over eller under? 283. Fint. Så er du også kommet ind, der er heste eller noget. Der er en heste, der er en heste. Der er en heste, der er en heste. Der er en heste, der er en heste. Der er Ja, for jeg har rykket lidt tilbage, du. Hvad fanden? Det er jo mit job. Du synes, du skal få mine militære. Det er særligt, hvad? Skal jeg nå? Jeg har tænkt på det. Morten og Henne, de arbejder jo i Skanderudskolen, lige ser op nu her jo. Til sommer. Det skal du sgu da alle mulige steder. Jo, børn! Fordi... Hassan. Skal vi vide, om du skal? Jeg har da blivet tøj i røven, så jeg kan gøre det. Nej, onkel. Det er en styrke, du har. Du har en uddannelse for. Du har en uddannelse for. Du har en uddannelse for. Du har en Det er sådan en kue i hvert fald. Det er også bare en lidt svingende branche, tror jeg. Det er lidt svært at have en fast indsigt. Hvad for noget? 150k jul. Jeg fik også en info. Salah. Jo. Er det ikke rigtigt, jeg fik Salah i info? Han scorede direkte på hjørne for Egypten. Og lavede to sidste info. Det er jo ikke en forhold. Hvad fanden skal man så gøre for at blive indenfor? Altså, Hazard er player of the month. Det er jo sgu mening. Jamen, han har ikke lavet 2 mål 2 assist i nogen kamp. Det har Salas, det gjorde Salas heller ikke på landsholdet. Det ved jeg, men det er sådan, det er ikke sådan. Det var sgu da. Nej, det var Salas Omar eller sådan noget. Fra Saudi-Arabien. Nej, Syrien. Thank you.
Jeg skal kaste op af den chili. Og der regner jeg med, at du har soundboxen med til mig, Jule. Så er den sgu nok solgt, tror jeg ikke. Den er på vej til en båd til dig. Men jeg håber ikke, at du tror det. Ja. Jeg synes, det er fedt med sig. Det var jo fredags. Ja, det er da til. Sidste år? Nej. Det er sjovt. Nej, det er ikke. Det er ikke. Det er ikke. Bare sig det forstændigt. Og det næste tid er 1 minut. And the other time is at least 1 minute. Han er ikke pædagog. Det er for hurtigt, han har taget den uddannelse. Hvor han hører god, eller hvor han medhjælper hende? Vil han være pædagog, eller hvad? Nej, det er bare hans. Nej, det er praktik. Er det ikke? De skal have praktik 2 år efter EUX. Jamen det her er bare sabbatår. Så han er ikke i praktik, eller hvad? Det er jo også praktik. Thomsen, han er tømmer jo. Godt. Jeg tror, vi skal stoppe den. Det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke. Så vi skal lige spole frem og tilbage. Det er sure lige lidt. Hvad tror du, det her det er for noget? Hørte I, hvad han spurgte om? Jeg tror, jeg slet ikke, de bliver 2 klip. Jamen altså, det kan da godt være, de gerne vil have det 1 klip, så de ikke skulle tage her. Ukraina! Kæft, de står højt op på banen, Ukraine. Fuck, jeg kan godt lide de her udskiftningstavler. Jeg må fortælle dig, hvad det er.
Ja, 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 Det er fysikker. Hun tør jo ikke dømme, for vi kan ikke råbe hende op. Men han kan også lige lide hende, om hun burde ikke dømme sin dommer, som er blevet sat. Dommer hun med mere. Kom hjem! Lige skal jeg lukke. Nu er der. Hun mener også, at hun var mange, som er blevet lignende. Jeg tror bare, at det tror den er vildt. Jeg er lige med det, hvis du har overskudt. Du har fået det sted. Vi gør det. I oktober. Jeg tror, at det er det her på november, så siger det meget skidt. Ikke vores kvinde. Jeg har ikke engang bakken der. Det bliver også det samme. Man kan jo se, at det er det, der er det, der er det, der er kæft, jeg håber, at Ukraine scorer. Det er da bare en tydelig 4-4-5.
være så bra. Så er det sådan Thank you.
Ukraine. Altså, man kan lige se der. Giv videre meget danskerne for at vide. Du skal danse, hvis jeg ser det. 3 og 19. Du er svag. Ja. Jamen, kan du ikke lige sige noget sjovt? Det er sgu ikke mit, det der. Jamen, kan du ikke lige sige noget sjovt? Kast den sparken. Kan du ikke sige noget sjovt? Jeg kan lige se toppen i dansk. Snapchat der. Okay. Julemand 27 med H på snappen. Og så har du hørt på, som du kan se der. Substitution Czech Republic in comes player with number 19, Kinji Tanawa, outfield player with number 3, Katarina Stinkova. Oh. No, no. Oi. Og vi gentager julemanden 27 og snappen, og julemanden 27 og snappen. Jul, nu har jeg sagt din snap 3 gange. Tak, Kjell. Jamen, sådan kan jeg. Det vil være fedt, hvis vi lige får nogle snaps. Kom, han er træner på uge 17, man selv. Hun står der langt ude i målmanden, hun gør. Hold da lige nu griner, hvad er det? Det gør, jeg hopper på, holder med en mål i hvert fald. Du ser det. Det gør jeg. Hvad for tøj skal du gå i for nu? Ja, alt det andet, jeg har gået i indtil videre. Du har ikke meget tøj op tilbage. Nej, men altså, jeg har ikke det, jeg går med. Hvor mange bukser har du? 4. Hvor mange t-shirts? Der er ikke 7, altså. Men der er sådan nogle H&M nu. Anders, Mads, du er klar til at gøre det mentalt klar til at overtage. Ja, det er meget godt.
Jeg ved ikke, hvor må det være. Jeg gider ikke. Jeg tager den i 2 minutter. Okay. Hvad fanden er det for noget, der ligger bare chili over hele? Det er fordi Kian ikke spiser. Se. Der er ikke en tykkede. Det jeg har så. Jo, jeg tog 2 bidder. Den er ikke fat. Thomas, kan du bare tige stille og fortælle din snap igen? Hov, jeg glemmer sgu da rykke kameraet. Julie er også 17, så de er måske 15 eller 16 år gamle. Det er virkelig svært at se bolden, når den er helt derovre der. Mads, kom lige over til nu. Sammen. Så det blev tabt, da jeg og at det var under. Og det var fint. Hvad er det med de penge?
Nå, så det er fordi, også ikke igen. Og det ja, og han sagde over, og jeg sagde under. Men selv, vil sige, jeg sendte penge til dig selv, du har altid anderledes sammen med PSG. Nej, jeg var altså ikke anderledes. Jeg sendte kupon til dig inden. Altså, jeg sagde til dem, at vi skulle lukke den, men det gør jeg ikke. Nej, det var så omvendt. Der blev lige taget 1600 kroner i 93. Altså, der vandt lige 5 også, bro. Ligger sig overhovedet. Damien. Damien. Jul. Du skulle have hørt det eksempel Hassan, han stillede op her den anden dag. Hvad? Kan du huske det, Kian? Hvad? Det eksempel Hassan stillede op. Men Kjell han bruger også 3.000 på små brugere, ikke? Nej, jeg bruger 20.000 på små brugere. Nej, han sagde 3.000. Ja, men han sagde også 20.000 på det. Ja, det var på den anden brugere. Det var sammen med hans økonomi. It's the same. Jeg er jo socialt i stadiet. Ja, ikke følge Hassan. Det var en barn, det var voksne. De kylder helt i det. Det var en ukrainer lige før. Det siger du så ikke bare lige imod? Er det nu helt den skriver til på Snapchat, eller hvad? Ej, nej. Ja, det er sådan en kapsule, som sagt. Nikolaj,
fodbold. Hende der scorede to, de to første mod Færøerne, eller hvad havde den? Er det hende, der er lækker, eller hvad? Det er altså, to kamp sammen. Hun er fucking sjov, bare. Nej, hun er sød, altså. Nu er I lige gået i fitness, sidste dag, så kan jeg sige, hej, så siger hun til mig. Så kigger hun bare, så kommer Mads, så kigger hun bare ned i jorden. Hvornår er det, hvad du siger? Hvorfor er det, hvor gode venner med? Fordi hun er lidt, han er ligesom lidt nervøs i gitaren. Ja, okay. Hvem blev nervøs i gitaren? Det er rigtigt, det sagde hun godt til mig i en halv. Hold nu kæft. Jo, jamen gør så. Fordi jeg... Efter den der fest, der første gang, Jul, nu lukker du røv. det er bare blevet lidt akavet nogle gange, når I ser hinanden på gangen. Det har jeg aldrig gjort. Det har jeg aldrig gjort. Jeg siger bare, nu sagde jeg til dig, det blev lidt akavet, fordi folk lige snakkede sådan vildt meget om det. Jeg siger bare, hun siger på lyd. Jeg siger ikke, at det er mig, der har sagt det der. Jeg skylder meget ud for det. Undskyld for at sætte dig ned, sorry for pejlen. Hvad er der krammer? Krammer. Jeg kan godt lide, du bærer dit bånd med Bryce her. Har du lavet en via kvisen af det lige? Du er sammen med Viggo. Vi har også gået i ånden. Ja, vi kan ikke nævne dem. Vi skal bare stå i øjnene, for vi skal bare tætte. Vi har to omklædningsrum hver dag. Ja, de har... Tjekkiet har 4 og 3. Og Ukraine har 1 og 2. Hvad for noget? Kan jeg tage en omlysrum igen? Det er sådan en lille fan crush. Hold da op. Og du vil tage med nogen, hvor du ikke virker. Det er jo ikke sammen. Ja, nu holder du op. Jeg har godt nok regnet med flere mål. Jeg har bare sige, at jeg er lidt skuffet. Kian, han laver faktisk et godt call. Der bliver scoret inden på de første 10. Og så er det pisse heldigt. Der er så en god murrøv dernede. Der er en god murrøv dernede. Nej, ham der er... Fuck, jeg håber... Hassan, du ved godt, det er en livestream, det her jo. Det er det sgu da. Det er jo en livestream med 5 minutters delay. Du ved, eller hvad? Hvad skulle de ellers ikke være? Hvad skulle de flytte der rundt? Vi blev til med hver gang. Ja, det er jo smart. Ej, 15'er.
15, hun sejler godt nok for Ukraine. Hvad er det, hvad er det for noget at sige til sin forsvarsmakker, det der? Der er faktisk mere end hæsten, der er for mig. Venstre. Hvem er det så, når hun gør sådan der? Ja, de kan altså det til ingen. Nå, det der flikflak-indkast. Ja, hvor de er bagud med en, og der er sådan lavet et minut tilbage eller sådan. Ja, det var ham der med de der superfly og lysrøde. Anne! Anne, dobra Anne! Hvordan er vi i mig, der skulle lige skå? Hun står da godt nok også i kæmpe offside. Uras! Vi skulle være her en time før. Vi sad bare 50 minutter op og glodede og drak kaffe med din mor i hvor er det ringen, man? Færgerne er spændende af Danmark, tror jeg. Det betyder så, at det er jo en kvæl, ja, det er jo bare en publikum. To, og den tredje kan komme videre. Åh, det bliver en rigtig god kamp, faktisk. Hvor bor skøret her? Det er sådan en forhold til, at det bliver kæmpe spændende. Jeg siger færgerne. Ukraine har alle deres gamle i skærmen. De bor på Vækst Hotel. Hvor? Det ved jeg. De var på Rakkers. De var på lavstuen i går. Så er kampen skal afgøres gud. Fik du med det der mål? Ja, ja. Altså, bolden har været dernede de sidste 10 minutter. Det vil være dårligt. And Czech Republic has scored 2-0. Goal scorer number 20, Kristina Voshikova. Jeg vil have Lukas, så.
jul. Skal vi ikke have Lunas? Jo, for helvede. Luna. Tænker jeg stadig, at det er en for... Ja, Ukraines første skud. Du kan du har jo ikke luft til at løbe så meget, Kian. Det er jo mange af dem, der er jo fucking god form. Fra midten af, eller hvad? Jeg tror, du er over... Du har Du skal tænke på, du skal spille mod din egen søster. Det har du gjort mange gange ude i haven, har du ikke? Jeg synes fandme Ukraines fans, de holder fanen højt. Det synes jeg er sgu dejligt. Altså, vi skal derud og se Færøerne og Ukraine, hva'? Det bliver da... Sindssygt, fordi det er meget fordi kom. Hvem skal jeg kynge? Ved I godt, hvad Færøernes maskot er? Det er en val. Det er en val. Hvor er det, der nu er der? Ja, vi var det. Vi håber også at se nogle af jer på søndag, hvor vi skal se Færøerne spille mod Ukraine, kampstart er 14. Vi håber at I alle sammen har nyt dagens kamp. Super! Herrenes spiller næste weekend. Så skal jeg altså have noget tillæg. Hvordan der ikke at spille sådan her? Jeg har været mega mange skader. Undskyld, jeg kan bare ikke høre så godt herovre.
Det er det ikke, Jule. Hun er god, hende der toren der. Skiftede dommerlige mening der, eller hvad? Nej, der var frisparket også. Han er gået over til det lille flag dernede, hva'? Han gjorde det også lige inden kampen startede. Jeg var hjemme til en halv syv. Så ringer jeg bare selv. Så tager jeg det. Come on!
Siger de ikke tak for kampen?